Denne video præsenteres af Check-in.dk. Jonas Dahl, 1-1 i Lyngby. Er det en halv sejr? Altså, som man ser kampen i dag, så er det. Jeg blev spurgt af en anden journalist, om vi stjal et point i dag. Det tror jeg nok, vi gjorde, ja. Og som kampen forløber, så skal vi være glade for det point, vi får med hjem herovre, fordi Lyngby de er bedst i anden halvleg. Første halvleg synes jeg er mere lige, og jeg synes egentlig, vi sætter os rigtig, rigtig godt på starten af kampen. Så ligesom om, at vi kommer til at falde en lille smule, og vi holder ikke helt det, vi sådan havde aftalt med, at vi skal op og lægge det høje pres. Det er også svært at gøre i en hel kamp, ikke? Lyngby er dygtige, de løber meget, de spiller mange dygtige pasninger imellem hinanden, så det er hårdt arbejde, det er rigtig hårdt arbejde. Så stor kredit til drengene, at de trods alt holdt i rigtig lang tid, men man så siger, at anden halvleg, der sætter Lyngby sig mere tungt på det. Og da de så får 1-0-målet, så det ud til, at det var svært at komme igen. Men en kæmpe stor ros til drengene, at vi stadigvæk tror på det, og at vi vil snakke meget om, at vi vil kæmpe rigtig hårdt for at få de her marginaler over på vores side, og det synes jeg, vi gør i dag. Jeg synes virkelig, at der bliver arbejdet hårdt. Jeg synes ikke, der er nogen, der slår op i banen. Jeg synes ikke, der er nogen, der på noget tidspunkt siger, åh, hold kæft, det er træls det her. Tværtimod gejler vi hinanden op, og der er folk, der er nærmest vil gå igennem ild og vand for hinanden, og det synes jeg, man ser derude, og heldigvis så giver det så også på det næsten til sidst, hvor vi så får en 1-1'er med herfra. Men hvis man skal sige på spillers chancer, jamen, så er det ikke fortjent, men jeg tror også, vi har stået i nogle andre kampe, hvor det var den anden vej, det skulle have gået. Og det er jo så Mads Vilsund, der fik scoret i dag. Hvad tror du, det betyder for ham? Jamen, det betyder rigtig meget for Villo. Altså, han ved godt, at jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med ham også, selvom han ikke scorer mål. Men ham selv, han er jo en målscorer, han er en angriber, som lever af det her. Så selvfølgelig han er rigtig stolt af sig selv og rigtig glad over det. Og det kan jeg godt forstå, og det skal han også være. Fordi det er også sådan et mål, hvor man bare ser, jamen, det er sådan et arbejdermål, hvor han bare maser ind i alt, hvad der er. Og jeg tror faktisk, det er en, der prøver at sparke den væk, som han så nærmest sparker den ind på Villo. Og den så går i kassen, og det skal der altså noget opportunisme til for at tro på det her. Og også en stor portion selvtillid også, og en masse tro på, at det nok skal komme, at man i 88. 20. minut jager ind i sådan nogle taklinger op i feltet. Men rigtig godt for Vildsum og godt for holdet, og i det hele taget fedt, at vi får 1-1. 3 kampe tilbage og 2 point ned til Lyngby på 3. pladsen. Hvordan ser det ud? Jamen, det ser sådan ud, det er faktisk næsten status quo, bortset fra, at vi er en kamp tættere på, og det er jo det er selvfølgelig også en del af det. Og det, at vi er tættere på, jamen, og ikke skal have Lyngby, det betyder selvfølgelig også noget, fordi nu kan vi selv afgøre det, også uden at Lyngby skal blandes ind i det. Men ellers så synes jeg ikke, det betyder så meget, når vi lige har fået armene ned over, at vi fik et point med herfra, så skal vi til at kigge frem mod Marienlyst-kampen. Og den kan gå hen og blive svær nok, hvis vi tror, at det her det var finalen, og nu skal vi bare igennem de sidste 3 kampe, så sådan bliver det ikke, fordi det er helt umuligt at spå om, hvordan det går i den her række. Så vi skal have sat hovedet rigtigt på plads nu her, og så skal vi se rigtig professionelt frem mod den kamp, der kommer på torsdag. Og gør vi det, jamen, så er der også selvfølgelig gode muligheder for at vinde den kamp. Men vi så lige, hvordan det kan gå, at Horsens tabte til Marienlyst i den her runde. Så vi skal passe på, at vi ikke tager noget for givet.